Så er det blevet tid til giveaway. Vi har rundet, eller jeg har rundet 500 subs, så det kan jeg kun takke jer for derude. Og ja, jeg synes 500 subs, det er pisse godt klart for en, som ikke laver ret mange videoer, fordi tiden ikke er der til. Men det går da i hvert fald den rigtige vej. Og i den forbindelse, der vil jeg jo gerne lave en giveaway af 3 styk hjemmeprintet keramikkniv. Og hvis du er interesseret i at vinde en af dem her, så synes jeg bestemt, du skal kommentere videoen her. Og når jeg så lægger næste video op, så går jeg alle kommentarerne igennem. Og så trækker vi et lod imellem de kommentarer, der er via en randomizer. Og så finder ud af, hvem de heldige vinder er. Og vinderne vil selvfølgelig blive kontaktet via YouTube, så altså, de kan få deres kniv tilsendt. Så skynd dig ned og kommenter under videoen, og smid et like også. Fordi det kunne være, at du er den heldige vinder. Så der er ikke så meget andet at sige. Ned og subscribe. Ja, kæft, det passer jo ikke. Ned og kommenter, og så giver vi den gas. Så i mellemtiden så vil jeg vende tilbage til mit arbejde. Så vi ses næste gang.